Hvorfor er det lige præcis de her drenge herinde, der skal det, synes du? Jamen det er fordi, alle de her drenge, de arbejder virkelig hårdt på selv at spille, men også at fungere som træner for de mindre årgange, så klubben kan fortsætte med at fungere. Jeg tror, de bliver meget overrasket, blandt andet fordi, at ingen af dem har nogen idé om, jeg har tilmeldt dem det. Ja, hvad sker der nu? Hej, drenge. Hej med jer. Der er en fyr herinde, Henrik, som har skrevet ind til os. Og han har skrevet ind, at, at det lige var jer, som sagt. Det var lige præcis, som jeg håbede på, at se sådan en stor flok knægte der, der ikke ved en dyt om, hvad der foregår, og så kommer Mika Gravgaard ind, ikke? Og det var fedt at se. De blev glade, og de blev overrasket. Det var det, der var meningen med det.